dag. Det er mandag den 16. april. Mit navn er Frederik Olesen, og jeg kommer fra Bredsten Skole i Jylland. Og jeg skal være studievært i denne nyhedsudsendelse. Sissel, kan du kort fortælle mig om, hvad sporten bringer i dag? I sporten kigger vi i dag nærmere på et italiensk dødsfald på fodboldbanen. Nina, hvad er dagens seerspørgsmål? Jeg har fået et spørgsmål omkring, fra en seer omkring praktik ved DMI. Hør nærmere senere. Det er jo i dag, at retssagen mod Anders Breivik går i gang. Vi har sendt et rapportagehold i byen for at høre folks meninger. Er det okay, at Anders Breivik får lov til at udtale sig om sine gerninger i morgen? Ja, det synes jeg. Og der er jeg sådan set meget uenig. Jeg synes virkelig, at han bare skulle spæres ind og ned i et stort sort hul. Han skulle ikke have lov til at sige et ord med. Nej, det synes jeg ikke. Nej, det synes jeg ikke, han skal have lov til. Han skal slet ikke have lov at sige noget som helst. Ja, det mener jeg faktisk, det er. Fordi det er medvirkende til, at offentligheden og frem for alt dommer og jurister kan danne sig et mere fuldstændigt indtryk af personen. Altså, man kan jo ikke rigtig fratage ham retten til det, men på den anden side er det jo lidt det, hans formål er, at få mere medieopmærksomhed. Så på den måde, der synes jeg ikke, han skulle have lov til det. Jeg synes, man burde stoppe ham nu. Hvorfor mener I det, som I gør? Jeg mener, at han skal have lov til at udtale sig. For ellers så sætter du retssystemet ud af spil. Det er et demokratisk samfund, vi er i, og der er ingen tvivl om, han er skyldig. Det er der ikke. Men jeg synes, der er en masse mennesker, der har krav på en forklaring. Og jeg synes, der er en masse mennesker, der har krav på nogle svar. Det er egentlig ikke, fordi han skal forklare sig, så han skal have en mildere straf. Han har lavet noget, som er utilgiveligt ondt, mener jeg. Men han skal have lov til at... Og så hvis man burer ham ned i et hul, så er det et diktatorisk samfund. Det duer ikke. Det har vi ikke. Jeg er slet ikke i tvivl om, at det er ham, der er skyldig. Der foregår ikke noget justitsmord. Så det, der skal ske nu, det er, at det skal foregå bag lukkede døre. Hvis jeg hørte i pressen ude i fjernsyn, han sagde et eneste ondt ord om min datter, og det var min datter, der blev dræbt, så havde jeg kommet og gjort det selv, hvis politiet ikke kan finde ud af at gøre det. Så af med ham. Hurtigst. Det er godt. Man regner med, at retssagen er slut om 2 måneder. Og så skal vi til noget helt andet. Danske forskere har for nylig lavet et gennembrud i astmaforskning. Forskerne har fundet svaret på spørgsmålet, hvornår udvikler astma sygdommen sig egentlig. Ved at undersøge 400 spædbørn i en måned efter deres fødsel, og senere undersøge dem som 7-årige, fandt man tydelige tegn på, at dem, der havde udviklet astma, havde allerede svært ved at trække vejret som spæd. Undersøgelserne viser, at børn udvikler astma allerede i moderens mave. Cirka 300.000 danskere har astma i dag. Nu skal vi over til Sissel med en italiensk tragedie. I sporten kigger vi i dag nærmere på et italiensk dødsfald på fodboldbanen. En italiensk fodboldspiller er af uforklarlige årsager afgået ved døden. Det skete i lørdag den 14. april under en kamp mellem Pescara og Livorno i den italienske Serie B. Pier Mario Morosin var ellers blevet undersøgt og erklæret egnet, ligesom alle italienske fodboldspillere skal. Det chokerer derfor mange, da den unge spiller faldt om på banen ved lørdagens kamp. Lægerne forsøgte forgæves med genoplivning på banen, men Pier Mario var ikke til at redde. Dødsfald chokerer fodboldverden over, og den italienske Serie A og Serie B holder derfor pause på ubestemt tid. Fra en italiensk tragedie til en dansk tragedie giver jeg hermed ordet til Frederik i finansverdenen. Mærskesønnen har i dag oplyst, at den folkekære 98-årige Mærsk McKinney Møller er afgået ved døden i nat. Flaget er gået på halv stang ved hovedkontoret i København. Mads McKinney var søn af den danske skibsreder A.P. Møller og Justine McKinney. Mads McKinney overtog ledelsen fra sin far i 1965. Og Mads koncernen er i dag en af de største rederier i verden. Mads McKinney gik på pension som 90-årig i 2003. Men han blev ved med at arbejde og var på arbejde sidste uge, da der var generalforsamling i rederiet. I 2004 finansierede han operaen i København og forærede den til den danske stat og alle os danskere. Mads McKinney har i flere år været ridder af elefantorden. Nu skal vi over til et emne, der bliver snakket meget om.
Skal man være tynd for at være smuk? Et spørgsmål, der fylder meget hos unge piger. Tror du, at programmer som Topmodel og Paradise Hotel er med til at påvirke unge i en negativ retning? Ja, det tror jeg. Det synes jeg, man har set eksempler på. Altså hende der, Amalia, jeg synes, hun er ganske forfærdelig. Jeg er bange for, at hun danner livsstil for mange unge. Altså, det tror jeg godt, det kan i forhold til, hvis de bare sidder hjemme og ser det helt alene. Altså, der er meget nøgenhed, og der er meget fokus på kroppen. Og jeg tænker sådan lige i forhold til, når man er en 10, 11, 12, 13 år, så er man meget modtagelig. Ja, jeg tror, der er vel nogle piger, som ser det program, og så tænker, at de er flotte, smukke, og at man skal være ligesom dem. I Sverige, der laver man noget med nogle mannekinger, der kommer til at være lidt større, i stedet for de der helt slanke nogen. Tror du, det er en god eller en dårlig idé? Jeg tror, det er en god idé, og jeg tror også, det vil blive fuldt op her i Danmark. Jeg synes, det er så fedt. Altså, jeg synes jo selv, at Marilyn Monroe, hun er et af de smukkeste eksempler på, at man ikke skal være så tynd. Skal man være tynd for at være smuk? Nej, bestemt ikke. Tværtimod næsten. Skønhed kommer indefra, ved du nok, ikke? Nej, overhovedet ikke. Altså, skønhed, det handler om noget helt andet, og det er jo en kliché, at den kommer indefra. Det kommer fuldstændig an på, hvilken kropstype du har, så jeg tror stadigvæk, det er selvstændigheden og selvværdet, der afgør, om du har en god udstråling. Jeg tror, altså nu, jeg læser idræt og sundhed, og der, altså selvfølgelig så, at det handler jo om at have en sund krop og passe på sin figur, men hvad du er født med genetisk, det er jo også svært at lave om på, og derfor at have en idé om, at alle skal passe til et eller andet bestemt kropsideal, det er jo også, altså det er utopi, det kan ikke lade sig gøre. Jeg har fandme set mange tynde piger, der var enormt grimme, og jeg har også set mange tykke piger, som var meget pæne og kønne. Alle kan være enige om, at variation er en god ting. Danmark elsker danske historiske helte. Vi skal over til kultursofaen, hvor Allan har besøg af filmanmelderen Simon Madsen. Danskerne elsker de nationale helte fra Hvidstensgruppen. Folk strømmer nu til biograferne og se, hvordan de bare sad med at bekæmpe tyskerne. Simon, hvad synes du om filmen? Jeg synes, den er meget god, og den beskriver godt, hvad Hvidstensgruppen var. Synes du, filmen passer til, hvad der skete i virkeligheden? Ja, det synes jeg. Men der var en enkelt scene i filmen, hvor der var nogle engelske soldater, der skulle tages til fange, hvor den ene, han slugte en pille og døde, men det skete ikke i virkeligheden. Men jeg tror, personerne bag filmen, de havde gjort det for at vise, at England var bedre, end de var. Hvem tror du typisk vil tage ind og se sådan en film? Jeg tror typisk, det er dem, der interesserer sig for 2. verdenskrig, men dem, der ikke sådan interesserer sig for det, de får ikke det samme virkning ud af filmen, som dem, der gør. Nu kommer det spændende. Hvor mange stjerner vil du give den? Jeg vil gerne give den 4 stjerner, fordi det er en typisk dansk film. Det er ikke en amerikansk med skud og drab og masse mord, men det er bare en god dansk film. Det var det. Indtil videre har 500.000 danskere været inde og se de danske helte i biografen. Fra noget alvorligt over til noget mindre seriøst, nemlig franskmanden Rémy Guillard. Rémy Guillard er en 37-årig gammel franskmand og lever af at uploade YouTube-film. I sine videoer laver Rémy narstreger, hvor han for eksempel skubber en mand i søen, der står og tisser. Eller et andet eksempel, hvor han klæder sig ud som Mario og kører i en go-kart, som ligner go-karten fra Mario Kart. Rémy har været tæt på at komme i fængsel og har været anholdt flere gange på grund af sine narstreger. Rémy lever ikke kun af sine narstreger, men også af sit glimrende fodboldtalent, hvor han er sponsoreret af Nike. Rémy blev meget populær over hele verden over på kort tid. Rémy har medvirket i mange reklamer. Han har blandt andet lavet reklamer for Pepsi, Dorex og LG. Så vender vi tilbage til den virkelige verden. Nina, har du noget værd til os? Ja, i dag nogen eller en del sol. Senere på dagen kommer der dog overgang med overskyet og temperaturen op til mellem 6 og 10 grader. Vinden tiltager til jævn eller hård. I aften enkelte byer, men i nat dog mest tørt eller klart vejr. Let til frisk vind fra nordvest. Ved kysterne stadigvis hård vind. Tirsdag. Byer flere steder, især først på dagen og senere noget sol. Temperatur mellem 6 og 10 grader og let til frisk vestlig vind. Om aftenen skyde og højst sandsynlig regn. Temperatur ned til 3 og 6 grader. Onsdag. Mest skyde med regn og byer, især i de vestlige egne. Temperatur mellem 7 og 10 grader. Aften og nat mest tørt og klart. Torsdag. Nogen eller en del sol, men efterhånden mere skyde fra vest. Stadigvis regn i det sydvestlige. Temperaturen op mellem 10 og 15 grader.
Om aftenen med natten mest skyet med temperatur omkring 5 grader. Fredag og lørdag stadigvis regn, men også mulighed for lidt eller meget sol. Om aftenen eller natten mest skyet med mulighed for regn. Temperatur omkring 5 grader. Søndag og mandag. Meget vekslende vejr og temperatur. En reel prognose kan ikke lige gives. En seer har spurgt, om det var muligt at komme i erhvervspraktik ved DMI. Jeg havde undersøgt følgende og fundet ud af, at det er muligt, men dog kun i 9. og 10. klasse. Efter aftale og i ugerne 4, 11, 44 og 47. Du kan tjekke DMI's hjemmeside for yderligere info. Og nu tilbage til Frederik. Det gode vejr i dag skyldes nok, at en kendt person har fødselsdag. Vores kære dronning Margrethe. Vi siger tillykke herfra. Fortsæt god dag. Tak for nu.